drejer sig om en mand, der hedder Martin Selmeier. Han havde en rigtig, rigtig, rigtig dejlig dag her i slutningen af februar måned. Sagen var nemlig den, at EU-kommissionen de skulle have en ny generalsekretær. Det er den mest magtfulde post, man overhovedet kan have på sekretariatsniveau i hele EU-systemet. Man er sådan set mere magtfuld end mange kommissærer selv. Og nu havde kommissionsformand Juncker, han havde en kabinetsleder, Martin Selmeier, som han rigtig godt kunne lide. Normalt så kan man ikke gå fra at være kabinetleder til at være generalsekretær. Det er sådan lige et par trin for meget på karrierestigen at gøre af en omgang. Men det var heldigvis rigtig nemt klart. På et møde for alle kommissærerne i slutningen af februar måned, udpegede de først Selmeier til at være vicegeneralsekretær. En halv time senere, på det samme møde, så forfremmede de ham lige en ekstra gang til at være generalsekretær. Og er det ikke smart? Man må sige, at han havde en rigtig dejlig dag på kontoret. Men man kan også sige, at alle var ikke lige imponeret. Faktisk stod der et ramaskrig fra kommissionens ansatte, fordi at det der med ansættelsesprocedurerne, det er jo blandt andet lavet for at beskytte os de ansatte. Og bagefter så kom der et ramaskrig fra EU-parlamentet. EU-parlamentet, som ellers er en af de mest konservative institutioner, de lavede en udtalelse, hvor de kaldte det et kup. Et kup, beskrev de sig. Men det er også en vild historie, fordi udover at kommissionen altså lige tilsidesatte alt med ansættelsesprocedurer osv., så var der lige en rigtig fin finte, som en fransk journalist gravede frem. Den nye generalsekretær, på det tidspunkt, hvor han blev udpeget som ny generalsekretær, var han i gang med at lave en pakke om, hvilke rettigheder ekskommissærer skal have. Så hvad skal du have lov til at have, når du har været tidligere kommissær? Og han havde lagt op til, at man skulle have eftervederlag i 3, måske endda i 5 år. At det lige skulle hæves til at være i hvert fald 1,3 millioner kroner om året. Ja, og så skulle der selvfølgelig også være et fast kontor i kommissionen. Og så skulle de selvfølgelig også have en bil. Og I ved jo godt, at biler de kører ved sig selv endnu. Så derfor skulle ekskommissæren selvfølgelig have en privat chauffør. Og 2 assistenter. Bare sådan fordi, ikke? Det var altså de samme mennesker. De samme mennesker. Kommissæren, som skulle nikke til, at Selmeier, han kunne blive vicegeneralsekretær, generalsekretær på det samme møde, bryde alle reglerne, som skulle have den her pakke af ham. Sikkert dog et sammenfald af interesser. En rigtig, rigtig fin detalje i min historie er i øvrigt, at Selmeier, han havde fundet en lille finte et eller andet sted, der gjorde, at han hverken behøvede at spørge ministerrådet eller EU-parlamentet eller nogen som helst andre for at gennemføre den her pakke. Kommissionens magt er stor.